Lars, vi er nu 2 uger ind i opstarten efter sommerferien. Hvor står holdet lige nu i forberedelserne frem mod den nye sæson? Ja, det er selvfølgelig altid svært at sige, men vi har trænet meget fysisk selvfølgelig. Det har været en del af de temaer, som vi har haft. En anden del er det taktiske, fordi vi har fået en del unge, nye spillere op, men også fået et par nye spillere til både forsvar og midtbane. Så det er vigtigt, at de lærer de her forskellige mekanismer, som vi har i vores spil. Men det fysiske har også betydet meget. Det har selvfølgelig været et af vores fokus også, at tømre dem sammen og få dem til at ligne en enhed. Det kan man ikke bare gøre på 14 dage. Det kommer til at tage lidt tid. Men især vores tur til vores såkaldte træningslejr til Blokhus, hvor vi havde en del teambuildingstemaer, det har vi jo øvrigt haft generelt hele opstarten. Jamen det synes jeg, det bærer frugt. Jeg synes, de lærer hinanden bedre at kende og fungerer godt sammen. Så det er tilfredsstillende, men det er selvfølgelig på banen. Det primære er, at vi skal se, at de fungerer godt sammen. Men det er jeg egentlig fuld af fortrøstning over, at det skal nok gå. Fredag så er der så mulighed for at få testet spillerne af i kamp efter al den her træning sammen. Hvad skal kampen bruges til, og hvad er fokus i kampen? Jamen det er selvfølgelig at få en kamp. Vi møder FC Nordsjælland derovre på kunstgræsset, og det giver en mulighed for at få prøvet alle spillere af. Det er sådan, at vi nok ikke kun spiller 2x45, vi nok putter en ekstra halvleg, måske lidt kortere varighed ind, således at alle de spillere, der måske ikke vil have fået så meget spilletid normalt, de også får spilletid, og det skal vi aftale nærmere med Nordsjælland, når vi nu kommer derover torsdag. Og senest mod Rosenborg blev der sat mange spillere i aktion. Kommer det til at være noget af det samme i kampen på fredag? Det bliver det i og med, at der er de her 3 halvleje. Vi kigger selvfølgelig på, at der er nogen, der skal have lidt mere spilletid. Og minimum skal de jo gerne have en times tid. Måske også lidt mere. Men så kampen mod Rosenborg, at det slår altid tingene i stykker, hvis der kommer alt for mange skift og på forskellige tidspunkter. Det var vi nødt til i den kamp der, fordi det var efter 2 træningsdage, hvor så 3. dagen blev sådan en kamp der mod et rigtig godt hold. Så vi vil komme til at se en masse skift, og resultatet bliver ikke det primære. Det primære bliver at se nogle af de ting, som vi har trænet, at de lykkedes, at de relationelle ting også ser bedre ud mellem spillerne. Og så håber jeg selvfølgelig stadigvæk også på, at vi kan skabe et godt resultat, men det er absolut ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at vi giver den 100%, og vi får en rigtig god træningskamp derovre.